Drenge? Nej, jeg har bare glædet mig rigtig meget til, at du kommer. Okay. Og jeg er rigtig svært ved at skulle sige det her. Det er rigtig også svært for mig at skulle sige de her ting, nogle af tingene. Vi skal have flere ting i weekenden. Nej. Jeg vil godt sige, at jeg har sagt min arbejde op. Hvad? Men der er så også sket noget andet noget. Jeg har vundet en lille smule penge. Lidt, men nok til, at jeg kan give jer en lille ting i aften. Det skal jo blive lidt rigtigt. Ja. Hvad? Det skal jo lidt rigtigt. Lidt her. Men der er 5.000 kroner til at handle for i morgen. Hvor meget har du vundet? Og så har jeg lige... Oh my god. Så er der sgu lige sådan her til dig også. Oh my god. Oh my god, det mener du ikke. Oh my god. Har du vundet? Jeg kunne 200.000. 200.000 kontanter. Det skulle da ikke. Oh my god. Uden efter skat. Oh my god. Oh my god. Er I faldet lidt ned til jorden? Nej. Nå. Der er mere, jeg skal fortælle jer. Okay. Det er godt. Der er mere, jeg skal fortælle jer. Nej. Kom med det. Ja, det er rigtig svært for mig her. Det er lidt dårligt nu. Nej, det er det ikke. Jeg har lovet lidt for jer. Jeg har ikke kun vundet 200.000. Jeg har vundet flere penge. Hvor mange? Over 1 million. Det er løgn. Det er rigtigt. Så får I sgu lige 5.000 mere. Oh my god. Oh my god, vi gør det rigtigt. Jeg kigger og tænker, nu må vi sætte for høje forventninger. Oh my god. Og så skal vi ud og shoppe i morgen, og så er der lidt flere at shoppe. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Altså, oh my god. Det er ikke rigtigt. Det er mange penge, der er her. Det er ikke rigtigt. Der er 50.000. Oh my god. Oh my god, ikke rigtigt. Er I klar? Ja, det er rigtig vildt det her. Det er, oh my god. Drenge, jeg har vundet over 1 million til jer. Rigtig meget over 1 million. Prøv at se. 5 my god. Oh my fucking god. Det er godt.